Hej mennesker. Ja. Nå. Ja, det er Jeppe fra YouTube. Eller bare Jeppe. Fordi jeg er jo bare Jeppe. Som slår sådan her som altid. Ja, jeg har fået min hue af. Har fået et nyt liv. Ja. Og så vil jeg bare lige svare på et spørgsmål. Ja, så skulle min hund lige ud. Nå. Det er et spørgsmål, jeg har fået et par gange i hvert fald. Men nok mest fordi folk er fulde. Så spørger de: Jeppe, hvorfor laver du ikke video mere? Jo, nu skal jeg svare dig. Det er fordi, at jeg har fået mig et nyt liv. Det lyder så dumt, men altså, jeg er bare kommet videre og har ikke brug for at blive kendt. Lige pt i hvert fald. Ja, og så har jeg bare ikke rigtig brug for den opmærksomhed, hvis man kan sige det sådan. Så derfor laver jeg ikke videoer mere. Ja, jeg har lige fået en iPad, så det er rimelig smart. Ja, så jeg laver egentlig. Altså jeg vil ikke sige det er min sidste video, fordi altså. Men altså jeg er jo blevet sådan ældre, og jeg synes selv det ville være flov, hvis jeg lavede videoer om hvor meget jeg havde Nicoline, Nicky og sådan noget. Det ville være for meget i det gode. Så om der kommer flere videoer? Jo, det gør der nok på et tidspunkt, men det bliver sådan nogle lidt mere sådan seriøse videoer. Altså ikke sådan, du ved sådan, hey, nu skal vi lave nyhederne. Mere sådan med manuskript og sådan noget. Ikke bare sådan noget, hej og velkommen til Happy Friday. Nu skal jeg vise jer. Nej, det bliver mere sådan noget god, sådan, ikke gode, måske sjove film. Men i hvert fald ikke det samme blog-lort noget. Det kan man vist roligt kalde det, var. Ja, det var vist bare det. Men ja, jeg har det godt. Og det er bare super det hele. Så jeg håber også I har det super derude. Fordi det har jeg. Og så skal I jo også have det sjovt. Eller hvad man siger. Ja, jeg har i hvert fald ikke brug for alt det sådan mere. Så jeg har stoppet. Men jeg er stadig ikke så klog. Nej, jeg er blevet klogere med årene. Og selvom det kun er et år siden jeg lavede nogen sidst, så synes jeg bare ikke det er sjovt på samme måde mere. Så tak for det hele, du og andre. Hej hej. Kan I have det godt?